vi har fået frie rammer til at tænke, og så tænker vi jo gerne stort. Ja, der blev tænkt stort, da 20 studerende fra forskellige studieretninger var samlet til en kreativ workshop med den nye AU Arts and Business Building som omdrejningspunkt. Ord som grundværdier, innovation og udvikling var sat på tavlen, men det betyder ikke, at der behøver være orden i tingene. Der må gerne være reoler med bøger, og der må gerne være lidt rod, og der det er til for de studerende, og de studerende de roder lidt. Faktisk var ord som sammenhold og fællesskab det, der toppede de fleste gruppers ønskelister. Ja, det skal være sådan den der campusfølelse, hvor man kan spise sin frokost, og man kan gå ned og få en øl, man kan sable en champagne, hvis man lige er blevet kandidat. Altså man har sådan alle mulighederne på selve campusområdet. Når vi har de her store arrangementer, eksempelvis Kapsalas, Danmarks største fredagsbar og så videre, det er her, hvor man føler, man er en del af universitetet, og hvor man er sammen på tværs af fagspecifikke retninger. Og det tror jeg, der opstår nogle helt særlige synergieffekter ved. Det er vigtigt for dem at tage den her identitet som studerende på sig. Gerne hele tiden. Der var en pige, der sagde, hun læste hun havde kun 6 undervisningstimer om ugen, og hun følte sig meget lidt som en studerende. Hun følte sig meget mere som alt muligt andet. Hun havde et stort ønske om at føle sig som studerende. Altså have et sted, hun kunne komme og være noget mere. Så de efterspørger meget det der med at kunne bruge huset langt ud over almindelig åbningstid. De studerende er inviteret til workshoppen af prorektor, der mener, at dagens idéer og forslag er en forudsætning for det nye byggeri. Det er meget vigtigt, at vi hører de studerende. Nogle gange så er det jo der, de vildeste og de mest fantasifulde idéer kommer. Så dem skal vi jo meget gerne have på bordet i dag i den her workshop, så vi kan få det bedst mulige byggeri, få skabt de bedst mulige rammer for studiemiljøet på Aarhus Universitet. De unge er også selv glade for, at de har fået muligheden for at påvirke fremtidens studiemiljø i universitetets nye bygning. Jeg synes, det er vigtigt, at vi studerende vi bliver inddraget, og at vi viser ansvar for vores eget uddannelse. Og hvis vi gerne vil have et ordentligt studiemiljø, at vi så også siger, hvad er et godt studiemiljø? De studerende ved jo om nogen, hvordan de gerne vil have tingene skal være. Selvfølgelig er der nogle begrænsninger osv., som de måske ikke har så godt indblik i, men de kan ligesom sige, det her det er mål, det er det, vi allerhelst vil. Og det havde de studerende da også nogle gode bud på. Vi snakkede også om, at vi skulle have store solterrasser, eller at vi egentlig måske kunne få lavet en sportsarena. Eller i den anden ende af skalaen. Det er vigtigt, at der er nogle lounge, nogle områder, nogle hyggelige områder, hvor man ligesom kan sige, at nu kan vi prøve at slappe lidt af imellem, at man studerer. Og kan omgivelserne så være lyse, luftige og fyldt med grønne planter, så er vi ved at nå det perfekte studiemiljø. Man ønsker simpelthen noget grønt, både inde i bygningen, men også uden på bygningen. Hvis man bare kunne opleve, at et eller andet område var sådan parklignende, så man til enhver tid kunne komme og hygge sig i nogle grønne miljøer, så rammer det meget godt det, som de alle sammen vil.